Leder stregshorn, den vandrer. Ja, skal vande ud, skal vande ud. Skal vande ud. Lige godt hver gang. Der er nogen, der tager det skov på, og jeg får 5 minutter af langt der akkorden. Vi godt, Thor! Gang med! Han har Thor, vi kan til Hvad er tiden? Kun kamp. Den kælling, han tænker bare, jeg er druk. Var nede på bunden? Har I tømt tændingen? Ja. Nå, lidt efter, eller hvad? Ja. Nej, nu har du nogle deler på. Bare lige lidt. Ja, ja. Ja, ja. Stræk med øje. Men det er en rigtig mand, som man får en lille ris. Ja, det går op. Bare få det hele ud. Så er du stadigvæk på klar. Gør du ikke det? Ja, vi skal stille tændingen på den. Er det det? Er det fra den kommer ind på landet, eller til den kommer op på broen? Nej, det er den starter. Nå ja, men altså, tiden stopper. Nå ja, briller på det. Har du den på 4,5 nede i Losser? Jeg så det lidt, han er der, det så godt lidt. Bum! Har du sygt den nede godt? Ja, det er så skærmen over. Har du nogen, der har en blå t-shirt? Jeg har også en. Nej! Væk med dig! Det var bare 30. Jeg tror ikke, nej. Jeg tror ikke, han er tilbage. Hvad bruger du? Nå, Tim, du skal gå hjem. Hvad bruger du? Ja.